Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Som I kan se op i overskriften, hvor der står der laver Musical.ly. Der har jeg lånt min fars telefon, og jeg lånt hans profil. I kan lige se den start, for det helst ikke lige have. Men jeg vil lave en Musical.ly. Jeg vil prøve at lave musical. Jeg har lidt musical i form, men jeg synes jeg virkelig, jeg er lort til at lave musical, så lad os da bare prøve at komme i gang med den her video. Jeg fik lidt inspirationen fra andre YouTubere, som jeg tænkte, fuck det vil jeg også prøve at lave der. Jeg tænkte, hvornår kan jeg lave det? Og tænkte sådan, hvorfor laver jeg det ikke bare nu? Altså, nu har jeg jo sådan tid nok til at lave det. Så jeg vil starte med at finde en sang. Så ja. Jeg har fundet sangen Kill With Kindness med Selena Gomez, og jeg har sat den op i fast. Så ja, lad os bare komme i gang med den. Nu skal jeg bare se 5 sekunder. Okay. Jeg har virkelig lort til den her app, synes jeg selv. Om det er Jacob der, også. Yes. For kraftet med igen. Hvorfor kommer jeg ikke sådan? Jeg prøver at lave den igen. Okay. Fuck. Okay, hvis den går, så er jeg glad. Oh my god, vi tager sgu Closer. Yes. Vi er Closer. Jeg tænker, vi tager Alarm, så yes. Jeg synes, jeg stikker til den app der. Ja, yes, det var den video fra i dag. Egentlig var det første video. Første video af den der. Håber egentlig, tænkte, den var ret god, så må jeg godt smide et tommel op, altså et like. Og så husk at smide kommentarer egentlig sammen, og måske skrive min næste videoforslag ned i kommentaren. Hvad min næste video egentlig kunne heller. Og så håber jeg egentlig, I synes, det var god. Og så husk at dele til dine venner her, og husk at abonnere kanalen, hvis du ikke vidste, hvem jeg er. Så hedder jeg egentlig Lukas, så er jeg 14 år gammel. Og ja, rigtig god fredag til alle sammen. Hej hej!